Hvad så sammen, og velkommen til den her video. I dag, der har vi fået Max ind i det varme studie igen, fordi i dag har Max simpelthen muligheden for at vinde den her Glorious Model O. Det eneste, han egentlig bare skal gøre, det er at komme i top 3 og få 5 kills. Tror du, du kan gøre det, Max? Ja. Som I har set på min sidste video, så har jeg fået den her Final Mouse, og jeg tænkte, hvorfor ikke være en god storebror og give chancen til Max for at vinde den her. Ja. Yeah. Så det er det, vi skal lave i dag. Og kan den her video runde 2.000 likes, det vil betyde virkelig meget. Og så vil jeg lave flere af de her videoer, hvor Max han vinder noget for hvert kill, eller for at han skal gøre noget. Og grunden til, at der ikke har været en video i en uge, det er simpelthen fordi, at Max han har smittet mig. Så jeg er blevet lidt forkølet, men det har været meget værre, så det er derfor, der ikke er kommet nogen streams eller videoer op. Og en sidste ting, det er, at Max han får 2 forsøg til at gøre det her. Så om man gør det, det må tiden vise. Tiden vise? Ja. Stolen den er virkelig høj i forhold til dig, Max. Du sidder helt nede i den. Det ser virkelig sjovt ud. Nå, Max. Første game. Hvor tænker du, at du vil lande? Snobby. Godt valg. Altså, du skal jo kun og kun have 5 kills, men så skal du også komme til 3. Så jeg tror godt, du kan gøre det. Gør det hele for dig selv, Max. Så får jeg alt ud for mig selv. Men du skal også huske zonen. Ja. Har du auto-open door på? Ja. Hvad? What? Minis og en heavy sniper. Og så skal lige siges, at vi er mega tæt på 45.000 subscribers, som jeg sætter en virkelig stor pris på. Og jeg kan så se, at 50% af dem, der ser min video, er ikke subscribet. Så hvis vi kunne runde 45.000 inden for de seneste 3 dage, ville det være sygt. Så hvis du ikke har gjort det, så gå ned og tryk på subscribe-knappen og slå klokken til. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Du har zonen også, Max. Jeg har alt. Du har alt, Max. Vil du ikke lute videre? Nej. Eller går du på killjagt? Okay, Max. Jeg kan lide det. Det hjælper bare, at en går hurtigere. Eller ikke går hurtigere. Hvad der er? Hvad? Så du godt det der? En chili, der blev til en kokosnød. Vi skal se. What? Er der nogen? Ja, jeg ved bare ikke hvor. What? Jeg har 25 tilbage. What? Jeg skal fight. Ja, du skal have nogle kills. Olave! Jeg stod bare der og hoppede. Der er en! Oh! Max! Slap af! Det er lige før, du er bedre til at snipe end mig, Max. Det er jeg. Der er en til. Hvad er der? Nej, åh, vi skal jo ikke gøre det der, Max. Du har ham, Max. Kom så, Max. Kone! Du er kone ham. Kom så, Max. Trap! Du har 5 traps. Du kan gå op der, og så tage konen. Får du ham, Max? Det er sygt billfight lige i livet. Trap! Oh, du fik ham, Max! Ham der, han var altså ikke dårlig, Max. Ej, Max. Nu skal du passe på, at du ikke dør til forlandet. Var der ikke en deroppe? Jo, han er der. Jo. What?
Det kan være, du kan snipe ham. Er det en lille base, du har bygget der, Max? Han er inde i byen. Lige der. Hvis du får ham der, Max, så er du bedre end mig til at snipe, det mener jeg. Oj. Jeg tror ikke, han ved, hvor du er. Du kan ikke smadre ting derinde. Jeg kommer op på det der bjerg. Ja. Jeg tænker ikke en mat. Næsten. Jeg brugte alle mine mat på det der. Den ja. Der fight. Du skal lige farme lidt, hvad for? Jeg skal farme alle det her. Hvor ham der? Ud af 12, det er jo rimelig nemt. Ja. Åh, oh, Max, seriøst, hvis du får en... Nej, han løber helt stille. Åh, oh, han har også sniper, Max. Du har shield, hvis du bliver ramt. Der er en klo! No way. Du er traps, Max. Bag dig, bag dig! Han er dårlig, han har ham, Max. Nice, Max! Der er big shield, der er big shield! Oh. Kommer ham den anden? Du mangler 2 kills nu, Max! Han kan ikke bygge dernede, Max! Han kan ikke bygge! Han kan ikke bygge! Umuligt! Nej, hvor du heldig! Han kan ikke bygge, du skal bare lave mig! Hvad? Han er 1 HP. No way, man. No way. What? No way. No way, Max. 1 kill. 1 kill og top 3. Helt vildt. Næsten alle dem, jeg møder, de er kæmpe bot. Nej, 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 Max. Oh my god, hvis du møder en robot ind i tilfældet, er du død. Så er du færdig. Bum, bum, færdig. Du er top 6 lige nu, Max. Husk top 3 og 5 kills, Max. Top 6 og 4 er du lige nu. Lad os se, om du kan få det sidste kill og placement. Jeg synes bare, du skal kame, Max. Du mangler 1 kill. Max, pas på. Du kan shockwave derhen. Du kan bygge nu. Det var hernede. Max, du er i top. 1 kill mere. 1 kill mere, og så har du vundet. Og det skal være ham der. Skal jeg dræbe ham? Du bestemmer, Max. Max, du er ikke inde i zonen. Du skal bare på bjerget og bygge dem one by one, Max. Der er en derinde. Der er en lige der. No way. Bare sidde derinde og chill. Det... Oh my god, Max. Han er 1 HP! Han er 1 HP! No way, Max! Han launchpaddede! Skøm i luften! Oh my god, Max! Han er 1 HP, ham der! 300, Max! Der er en trap! Du går ind i den trap, Max! Max. Det er en 1v1. Nej. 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 Ja tak. Ja tak. Nej. Nej, nej, nej. Nej, jeg nåede ikke at danse. Nej, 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 nej.
nej. Der får du musen, Max. Oh my god. Og hvis du kunne lide videoen, så må du meget, meget, meget gerne like. Er du ny på kanalen, må du meget gerne subscribe. Og selvfølgelig, så synes jeg lige, vi skal runde 2.000 likes for Max. Ikke for Max? For mig. Og så ses vi ellers bare i min næste video. Hej hej.